hvid. Vi var igennem børneblok. Otte år, så var jeg klar til at gå på kaffebar. Min ryg så ud som strivet flæsk. Dagens ret var tørret tæsk. Jeg voksede og voksede og fandt min plads i solen. I skolen lærte jeg at sige hvad så? Men jeg kunne aldrig blive til noget, trods mit store overforråd. Stod i kø på livets vej, men tak over.